Hej og velkommen til denne her vlog her. Jubi! I dag er det søndag, den anden søndag i advent, så det er mega fedt. Og klokken den er lige nu 12:46, og ved 2-tiden så kommer min mor og min mormor, for de også gerne lige vil se Kipper. Og han er faktisk lige foran mig i sit nye hjem, kan I se her. I sit rigtig flotte terrarie med UV-lyset og termostaten der, hvor varmemåtten er tilsluttet derunder. Og så ligger Kipper helt inde i sit skjul. Ved ikke om I kan fornemme hende. Og så har hun ellers bare lagt der nærmest hele dagen i går. Det kan man godt se, fordi der er flyttet lidt af det der savsmuld der. Så det er rigtig fedt. Og det er faktisk fedt nok, fordi vi prøvede lige at... Fordi da hun kom hjem i sit nye hjem, så var hun helt vildt aktiv at undersøge det hele og sådan noget. Jo, selvfølgelig. Og så ellers så boede hun så bare i sit skjul hele resten af dagen. Og så derfor han kom, fordi jeg skulle hjem og spise aftensmad med ham og hans kæreste og Max og min lillebror. Så flyttede vi lige skjulet over på varmemåtten for at se, om det ville gøre noget, om hun så ville bruge skjulet. Men så da jeg kom hjem fra at have været hjemme ved min far, så havde hun ikke været inde i skjulet. I stedet for at ligge inde i skjulet, som der lå lige der, inde ved det der hjørne, så lå hun her på varmemåtten, som I kan se. Så det bliver alligevel lidt for varmt for hende, hvis skjulet det står på varmemåtten. Men hun elsker åbenbart at klatre, har jeg fundet ud af, så jeg skal have fået fat i en gren på et tidspunkt, som der kan komme ind i terrariet, som hun kan slynge sig rundt om, eller sådan sno sig rundt om. Så det er rigtig fedt. Hun har også sådan været på et tidspunkt, der hun har været op af alle glasvæggene og sådan på mit terrarie. Hun har været op på alt det der flamingo noget, og så på et par tidspunkt, så har hun været helt herop til kanten af terrariet, altså bare på glasset. Og så jeg ved ikke hvad det er, men med den der ledning eller den der termostat ting, noget der måler hvor varmt der er nede i terrariet og hvor varmt der skal være, den kan hun åbenbart godt lide at sno sig rundt om. Jeg ved ikke lige hvad det er, men det ser sjovt ud når hun gør det, fordi så hjælper den hende jo med at holde sig op, så det er ret sjovt. Og så her i morgen, hvor det er mandag, I ser nok det her først det her onsdag eller torsdag, men så på mandag den 6. december, så kommer far og så hans kæreste om aftenen, mandag aften, og så er det der første gang, at Kipper hun skal ud af sit terrarie. Så har hun lige fået fra lørdag til mandag aften til at så vende sig til sit nye hjem. Så havde jeg fået en besked fra Kate, som der havde fået en besked fra Niklas, altså dem jeg har købt slangen af, om at der skulle gå en hel uge før vi måtte tage Kipper op. Der skulle også gå en hel uge før vi måtte give ham mad. Så i torsdags, I ser den her video lørdag, så i torsdags for et par dage siden tog vi hende op for første gang i min lejlighed. Eller rent faktisk så var det faktisk først på lørdag hun skal op, men fordi far og så hans kæreste skulle til Læsø her i dag, hvor det er fredag, så kunne vi komme til det, så vi gjorde det torsdag, og så skal vi prøve at fodre hende på søndag, mig og far. Så det var ikke helt rigtigt det jeg sagde, så det er derfor hvis jeg siger nogle lidt forskellige forkerte ting, så nu ved I det. Og så er det nok også mandag aften vi skal prøve at fodre hende. Så det er mega fedt, men jeg har næsten lige fået en besked fra Kate af, at hun skrev, at jeg kunne jo ønske mig sådan en timer til at slutte til lyset, som det tænder og slukker hver dag på samme tidspunkt. Altså tænder og slukker det her UV-lys, fordi nu som det er nu, så for at tænde og slukke det, så skal jeg herunder og så tænde og slukke på den der kontakt der. Men det nu er cykel nok, så siger jeg lige godmorgen til hende hver morgen. Jeg gør det, og godnat til hende hver gang jeg slukker for det ved 9-tiden. Så det er rigtig fedt. Men det var faktisk et mega godt ønske. Men nu vil jeg lige til at så åbne mine 2 julekalendere, altså min Chips julekalender og min Milka julekalender. Så velkommen til den her vlog og glædelig anden søndag i advent. Så har jeg fået åbnet nummer 5 låg i min Chips julekalender og nummer 5 låg i min Milka julekalender, så det var mega lækkert. Jeg fik en pose sour cream and onion chips i dag, det var mega lækkert. Og så har jeg jo sådan et lille projekt hver dag i december, hvor jeg filmer hver dag, når jeg åbner en låg i min Chips julekalender, og jeg vil også begynde at gøre det med, når jeg åbner min chokoladekalender. Og så lægger det ud på Facebook, Instagram, Twitter og TikTok. Så hvis I ikke følger mig alle de steder, Facebook kan ikke, fordi det er mine private, men alle de andre steder, Instagram, TikTok og Twitter, så er der et link nede i beskrivelsen til alle mine sociale medier. Så kan I også følge med derinde på. Jeg håber I virkelig, at I vil det. Men nu vil jeg lige få overført de der billeder, jeg fik taget af Kipper i går. Der var sådan 25 eller sådan noget. Så dem vil jeg lige få overført til min computer. Så det vil jeg lige få gjort nu. Så har jeg fået overført de der filer til min computer. Nu er min mor og mormor kommet, og nu vil jeg lige prøve at flytte skjulet, så vi lige kan få lidt krudt i hende, eller lidt gang i hende.
Så kan hun vågne lidt op. Så det skal nok blive fedt, når hun kommer i gang. Så har jeg lige fået flyttet skjulet derhen, hvor det stod før, fordi det ser altså lidt pænere ud, kan I se. Hvis jeg lige åbner ind til, så kan I lige se, så ligger Keeper lige der. Det var der skjulet lå før, så nu så er det flyttet derhen igen. Så hun er begyndt at bevæge sig lidt, kan I se. Der er hendes hoved. Jeg vil finde det nu, var lige lidt Keeper. Ja, kan du finde tilbage, var Keeper? Eller hvad? Nej, den er ved at gå om bag ham. Jeg tror, han leder lidt efter den, eller hvad? Ja, sikkert. Nå, nu er hun da ved at prøve at finde tilbage i sin hule, kan I se. Er du ved at finde ind nu, eller? Nej. Jo. Nu er hun på vejen, kan I se. Kan I også se på hendes krop, den er ved at bevæge sig ind. Nå, vi ses, Keeper. Ja, nu skal jeg lade være med at fjerne din hule, Keeper. Så skal vi til at spille lidt Turbo Ludo, kan I se her. Det er blevet sat op, og jeg har fået lidt is til, og der er kaffe på, og sådan noget, så det. Og isten, den var her. Så det skal nok blive hyggeligt, og så fik min mor lige strammet den der skrue, som der sidder på min julemand herovre, som man kan se, hvad dato man er kommet til, og sådan, og så flytte den hver dag. Så nu skal vi spille og så hygge. Så har mig, mor og mormor fået spillet lidt Turbo Ludo, og det gik af helvedes til. Først så vandt mormor, og så anden gang vi spillede, så vandt mor. Så det var noget rigtig lort, så jeg tabte begge gangene, så det var rigtig lort. Men det er mega fedt, fordi i dag, så har jeg bestilt pizza igen fra Byens Pizza, fordi det havde jeg lige lyst til også, men også fordi jeg fik en mail fra dem om, at lige i dag, der har de 5% rabat på deres pizzaer, så det er rigtig lækkert. Så det har jeg købt i dag, så jeg skal have en margarita i dag med ost. Kun ost, så det er mega lækkert. I fredags, der fik jeg med ost og skinke, og i dag skal jeg bare have med ost, så det er mega lækkert. Og så fik jeg lige købt en iste med, og så normalt så betaler jeg 102 kroner for den, men den her gang skulle jeg kun betale 96 kroner og 90 øre, fordi at så fik man sådan en rabatkode med, som der hedder undskyld, så man kunne taste ind, og så fik man lige 5% rabat på sin mad, så det er mega lækkert. Og Keeper, hun ligger stadig inde i sin hule, kan I se. Hun ligger stadigvæk bare inde i sin hule og hygger, hvis I kan se hende overhovedet. Så det er mega lækkert, eller det er mega hyggeligt for hende. Det har hun godt nok gjort meget i dag og i går, og sådan. Det er nok der, hun vil bruge mest af sin tid. Så men det er mega fedt, men nu tror jeg faktisk lige, jeg vil hen og så se lidt YouTube på min computer. Så har jeg fået set lidt YouTube, eller jeg har fået set over halvdelen af en livestream fra Hoppebold, som han lavede i fredags, kan I se. Den har jeg set så meget af indtil videre, kan I se. Så det er over 1,5 time, men nu klokken 17:21, som 9 minutter, så klokken 5:30, og så kommer min pizza der omkring. Så det bliver rigtig lækkert, og jeg skal måske sidde alene i fællesrummet og spise, fordi de andre, de skal sidde i et eller andet fællesrum og spise sammen med alle de andre, eller sådan noget. Og det gider jeg ikke rigtig, fordi de skal noget, som jeg kan lide, og så gad jeg heller ikke at spise pizza over ved dem, fordi så skal jeg køre hele vejen derover, og så køre tilbage, når jeg har spist, og sådan, så er det bare nemmere at sidde ved et bord, og så bare spise, og så kan man køre ind i sin lejlighed bagefter, og så det er også hyggeligt. Så nu vil jeg vente på pizzaen, den kommer, og så har jeg lige skrevet lidt med min far om Keeper, fordi han spurgte, hvordan hun har det og sådan noget, så ja, men jeg har ikke rigtig hørt noget til Keeper, hun har bare lagt den i sin hule nærmest hele dagen, så ja, men det skal der jo også være plads til. Men så kommer hun ud her i morgen, hvor det er mandag aften i morgen aften, så det bliver rigtig fedt. Så nu venter jeg på pizzaen, den kommer, så det bliver mega lækkert. Så har jeg fået spist min pizza, og den kom sådan ved 5:30. Der ringede ham der manden til mig og sagde, at nu er han ude foran døren med min pizza. Så kørte jeg ud, og så åbnede døren, og så fik jeg pizzaen også. Jeg havde også lige købt en iste med, som der var med fersken. Mega lækkert. Det var sådan en halvliters en, tror jeg det var, eller sådan en stor flaske i hvert fald. Så det var mega lækkert, så den drak jeg hele på en gang, så det var ret nice og ret vildt. Men nu klokken 18:11, så jeg vil få set den her GTA stream færdig, som der er blevet lavet om til en video. Den vil jeg lige få set færdig. Jeg var nu kun sådan med lidt over en halv time eller sådan noget. Så den vil jeg se nu, og så når jeg har set den, så vil jeg se alle de andre videoer, som jeg ikke har fået set endnu, fordi der har været alt det her med slangen og sådan noget. Og så prøv at se, hvad jeg har fået lavet på min computer, på min højre skærm. Jeg har fået lavet en map, sådan den ene map, den hedder Min nye slangeven. Det er vloggen fra i lørdags af. Den indeholder alle de clips fra i lørdags af, og
så har jeg lavet en, som hedder billeder og videoer med Kipper. Og det er simpelthen bare alle de billeder, jeg har fået taget af Kipper her i lørdags, da hun kom hjem i sit nye hjem. Så jeg har ikke lige fået overført alle billederne, fordi der var også da jeg skulle i mit allerførste møde med Kipper, dem har jeg heller ikke lige fået overført endnu. Så. Men nu vil jeg lige få set den her livestream, den her video færdig og fået set alle de andre videoer. Så har jeg fået set lidt YouTube. Jeg har fået set den der stream der med Hoppe, som der så er blevet lavet om til en video, og så har jeg fået set lidt andre videoer. Og I står lige på mit køkkenbord, men det er fordi den 3. december, der fik jeg sådan, jeg har jo den der Kims julekalender, og så i den 3. december, der fik jeg sådan en pose dildchips, eller hvad de nu hedder. De hedder dobbelt krydret piccadilly med pickles plus dillolie. Kan I se her? Jeg ved ikke om jeg siger det rigtigt, men de ser i hvert fald sådan her ud. Pakken eller posen, så lad os prøve at åbne den op og smage dem. Altså min lillebror, han siger at de ikke smager særlig godt, men nu må vi lige se. Ja, de dufter okay. Ikke de bedste chips jeg har duftet, men de ser simpelthen sådan her ud, kan I se her. Ej, de dufter faktisk ikke særlig godt. Nå, lad os prøve. Det er simpelthen, sådan ser de simpelthen ud. Jeg synes faktisk ikke, de lugter så meget, men... De smager okay. De smager okay, men det er ikke lige de chips, jeg helst vil have. Men de kan godt spises. Jeg ved ikke om de smager måske lidt stærke, men det er ikke så galt. Men jeg troede, jeg var bange for, at de smagte værre, men det gør de faktisk ikke. Men det er i hvert fald ikke nogle chips, jeg selv kunne finde på at købe. Men så har jeg også lige fået smagt dem. Men det er jo stadig chips, så selvom de ikke smager særlig godt, så skal de jo spises, fordi det vil være synd at smide en pose chips ud. Og så endda, når man har fået det i julekalender. Så dem vil jeg lige få spist færdig, selvom de ikke smager særlig godt. Så har jeg fået smagt de der dildchips, eller hvad det nu er, de er med, og de smagte okay. Det er i hvert fald ikke nogen chips, jeg vil have købt selv. Lad mig sige det på den måde. Men nu er klokken 20:27, så jeg vil lige se lidt mere YouTube og få set de der videoer færdige, jeg mangler at se. Så jeg vil lige se lidt mere YouTube. Så har jeg fået set lidt mere YouTube, og jeg har fået nattøj på, kan I se. Og nu er klokken 21:17, så det vil faktisk sige, at nu skal jeg til at så sige godnat til Kipper og slukke dens UV-lys. Og det der, som jeg sagde tidligere i vloggen, det der med, at Kate hun skrev, at det ville være smart, hvis jeg ønsker mig en timer, som lyset selv tændt og slukket. Sådan en har jeg faktisk. Den lå i min sorte værktøjskasse, som der ligger inde i det der skab her. Som jeg engang fik af en af mine venners far, eller stedfar, tror jeg faktisk det hedder. Så ja, så dem vil jeg lige i morgen, hvor det er mandag, når far og hans kæreste, de kommer om aftenen for at se til Kipper. Vi skal have ham ud for første gang, efter at han har fået nyt hjem. Så jeg kan lige få far til at indstille den her, og så sætte ned under mit bord, og så sætte lampen til, så tænder og slukker den automatisk. Så skal jeg ikke huske at gøre det hver gang. Men det er faktisk Kipper, hun har faktisk ligget inde i sit skjul hele aftenen, og lige siden mor og mormor de gik, kan I se. Hun ligger lige så stille derinde og sover, tror jeg faktisk hun gør. Så nu vil jeg sige godnat til Kipper. Kan du sove godt, lille Kipper? Så har det været din første dag i dit nye hjem. Håber du har nydt det. Så slukker vi her for lyset og siger godnat, Kipper. Kan du sove godt, til vi ses i morgen. Så er det slukket, lyset. Og så er det eneste, der faktisk bare er tændt, det er termostaten her. Den lyser hele tiden rød, fordi den er tændt. Fordi der hele tiden skal være varme på jo helst. Så ja. Men jeg vil lige få set lidt mere YouTube, og så måske også se noget julekalender her bagefter. Eller nej, jeg vil lige først ind og så ringe til min mor, og så når jeg ringer til hende og snakke med hende, så vil jeg se noget mere af de YouTube-videoer, jeg mangler at se, og så se julekalender. Så jeg vil lige få ringet til min mor, og så se YouTube bagefter. Så har jeg fået set alle de YouTube-videoer, jeg har skulle se, og nu har jeg lige sat mig ind i stuen foran mit fjernsyn, fordi jeg skal til at se julekalender nu. Jeg skal til at se det nummer 5 afsnit af Pyrus, og så når jeg ser det, så skal jeg se nummer 5 afsnit af Nissebanden på Grønland, så det skal nok blive mega fedt. Og det mega
dejligt, nu når jeg flyttede i min egen lejlighed, at nu kan jeg rent faktisk komme til at se Pyrus. Og så er det bare dejligt, det i år, der kommer Pyrus, og det ikke var sidste år, fordi sidste år, der boede jeg jo i Løgstør, og der kunne vi ikke få se TV2 Play ind på vores værelse. Kun ude i stuen, og det kunne jeg jo ikke bruge til en skid, fordi at deres fjernsyn, det var ikke særlig stort, og det hængte også ret højt op på væggen, og jeg ser ikke så godt, så det kunne jeg ikke bruge til en fucking skid. Så men det er rigtig dejligt, at nu kan jeg kunne jo købe TV2 Play, men det havde jeg ikke, og min mor havde det heller ikke i TV-pakken der, så. Men nu har jeg heldigvis TV2 Play på min telefon, så nu kan jeg langt om længe se TV2 Play, så det er mega lækkert. Så nu vil jeg tage os i julekalender, og Kipper, hun ligger bare inde i sin hule, ligesom hun har gjort hele dagen faktisk. Lige fra mor og mormor, de gik til nu her, og så fra i mors sag, og så til de kommer og sådan noget, så hun elsker jo bare virkelig meget den der hule der. Men nu vil jeg lige først, så vil jeg se Pyrus, og så se Nissebanden på Grønland, så det var lige sådan en halv time eller sådan noget. Så det var lige i en time, de to kalendere, nu klokken 02:16 om natten, så det bliver sent igen i dag, men det er jo også mandag i dag, fordi så der sker ikke rigtig særlig meget mandagen. Jeg glæder mig bare til mandag aften, fordi så skal Kipper ud af sit terrarie for første gang. Nå, men jeg vil lige få set et par julekalendere. Så har jeg lige fået set Pyrus, og så hørte jeg lige pludselig en lyd i mit terrarie. Og prøv lige at se, hvem der er kommet til live. Eller der er gået i gang. Jeg tror simpelthen, hun er gået i gang med at prøve at jage nu, eller sådan et eller andet. Hun er i hvert fald kommet væk fra sit skjul. Det er altså dejligt at se hende, og nu er klokken altså 02:44 om natten. Og jeg hørte lige for 5 minutter siden, så hørte jeg hende rumstere. Jeg kan jo også se, der er hun ved at... Hej søde lille ven. Det er dejligt at se, at du er kommet til at begynde at bevæge dig. Det er da dejligt, at du er begyndt at bevæge dig, Kipper. Så har jeg fået set Pyrus og Nissebanden på Grønland, og så lige da Pyrus var slut, der hørte jeg jo som sagt lige noget ved siden af mit fjernsyn. Så kiggede jeg hen ved siden af det ved mit terrarie, og så var Kipper kommet ud fra sit skjul, og så har hun bare ellers været aktiv i mega lang tid, mens jeg har set Nissebanden, og så har jeg kommet til at kigge på hende i. Og så lige pludselig, så var det gået 19 minutter, og så havde jeg kigget på hende i 19 minutter. Ups. Så men nu er jeg færdig med at se både Pyrus, og jeg er næsten lige blevet færdig med at se Nissebanden. Og nu klokken 03:52 om natten, som 03:57 om natten, som 7 minutter, så klokken 4. Og så, men hun ligger lige her, Kipper, kan I se? Hun ligger lige så fint lige der og slanger sig, kan I se? Og så er hendes sal der, og så er hendes hoved der. Så jeg ved ikke om hun har nok vendet sig meget allerede til at være i sit nye hjem. Så nu hun har vist været på jagt efter alle de gange, hun har været op og ned af glasvæggene på terrariet og hen over sit skjul og hen over vandskålen og sådan noget her i nat. Så, og nu ligger hun bare lige så stille her, og så har løftet sit hoved lidt. Kan I se? Jeg gør det lidt igen, kan I se? Og nu bevæger hun sig faktisk lidt. Nej. Kipper. Så kan I rigtig se, hvor lang hun rent faktisk er. Hun når helt hen fra den ene ende af buret, og så helt derhen til. Så det er ret sjovt at se, men jeg vil til at slutte den her vlog af nu. Nu er klokken ved at være mange, så jeg vil til at gå i seng. Så hvis du godt kunne lide at se med i den her anden søndag i advents, hvor der har været involveret en masse om slanger og sådan lidt af hvert, og min mor og mormor har set Kipper for første gang, så må du gerne like og abonnere til min YouTube-kanal og skrive kommentarer. Så ses vi i min næste video, men indtil da, så hej. Og prøv lige at se, hvad Kipper hun gør nu. Det har hun også gjort flere gange her i nat. Altså virkelig bare snoede sig op af glasset og bare, prøv at se, hun nogle gange så når hun hele vejen herop til låget af glasset af terrariet, så det er godt, der er lås på. Ellers så ville hun jo nemt kunne bryde ud. Så ja, det er mega fedt at se, når hun er aktiv. Så det er rigtig fedt, jeg har fået set det her om natten.